Marco Henrik Thorhauge. Nummer 5 fra Bjerringbro er det Mikael Styk. Nummer 8 fra Haderslev Bjarne Wojtyszewski. Nummer 6 fra Slagelse og Team Legend, det er Martin Askholm. Nummer 177 fra Sandingsund er Heine Kidt. 342 fra Falcon Aalborg, Allan Larsen. Nummer 104 fra Dragon Aalborg, det er Kim Christensen. Og nummer 19 fra Falcon Team Fremersport er det Mathias Weinbring. Var det dagens finale i Cruiser 40+.